Men hvis han så bare gør det, det kom han så i tanke om lige nu. Ligge, hvornår skulle have flere i? Så er det sådan en forbi? Nej. Jeg får hende hjem med lille Så vi håber, de åbner døren. Og hvis de ikke er det, så får Karsten en ekstra hund i en uge. Nå, det skal jeg ikke. Ja, men jeg har det er spændende. Og læg mærke til, at jeg har taget med til det matcher. Jeg tænker, at den skal ud i Karsten. En kommando til. Jeg ved det godt, nogle gange så er det altså utroligt. Gruppe? Ja. Men du er rigtig god til dem, Malene. Ja. Du står flot med i gruppen. Ja, du står med det. Hvor momentet var det ikke sådan? Nej. Det kan du. Du har bestået gruppen. Gruppetiltager. Igen. Ah.
Det er over dæksel ligger sammen med hunden på pladsen så ned. For hjælpen alle sammen. Ja, fedt, tak. Det var være, men vi var jo alligevel. Ja, ja, men det var da rart, der var nogen der. Og vi kan godt lide jordbærkage, at vi lige blevet enige om. Ja. Nej, jeg kan ikke lide jordbærkage. Jeg kan ikke lide jordbær. Det siger du bare til Andre. Og jeg skal have en bær. Jeg skal have en bær. Jeg skal have en bær. Jeg skal Jamen det er det, jeg siger. Det kunne have været mig, når jeg råd dækse lægger sammen med hunden på pladsen. Ja, det er. Men det der jo, synes jeg, er fedt. Eller adgang til du har en hund, der har ikke. Du har en hund, der synes, det her er sjovt. Det er den første hund, der har set på banen i dag. De andre, de er gået med. Den er også god. Sådan ser jeg på det, ikke? Ja, men den lover mig. Ja, ja, men han, men opmærksomheden er ikke der, han har med. Altså, han har lige nogle små indkort, men det er klart. Det er jo mange, der kommer til, at vi er selv eller far. Det er også bare fordi, der er så mange andre gode kære. Jo, jo, men... Og lige sådan, vi vil også hellere have de fire år gange, hvor der var mor. Jamen, det er det, som jeg siger, du skal klare til lidt om far, for er du klar til at tage det 1, 2, 3, 4, 5, 5, 5, 5, 5, 5, 5, det er mig, der siger nøjagtigt det samme. Ja. Men jeg er jeg gået op i dag? Nej. Men det havde været, hvis jeg ikke havde sagt det til dig. Ja. Nej, det havde nej. Jeg havde, jeg havde ikke hverken sagt ja eller nej. Nå, du sagde, du havde tilmeldt, ikke? Nej, nej, det havde jeg ikke. Jeg havde ikke tilmeldt. Nå, det havde jeg hørt. Jeg havde overvejet at tilmeldt. Men jeg er spændt på, om han kommenterer, for det kunne aldrig sige. Ja. Jeg synes, at han er meget sød for mig. Det er han. Ja. Og jeg, jeg ville jo ikke have prøvet at lave, fordi det er 10 år, som han har været prøvet til at sidste. Men jeg kan ikke forstå, at han kaster den på vej. Ja, det kan han. Når hun kaster gerne på vej. Lige ude mod alle stationen. Jeg tror, hun gør det, fordi hun kommer på. Ja, det er så godt. Ja. Hvad hedder han, Bakke? Mhm. Sådan. Uden stræk til tilbagespringet. Det er bare det, han laver et sygt godt. Ja, men det ved jeg, jeg har set. Han kan risikere at hoppe lige op og ned i springen. Ja, på, på det bløde der. Det var så flot udfald. Altså, til nu er det det flotteste lydhedsprogram, vi har set. Det er det. Tidligere, hun kan passe med på. Ja, prøv lige det. Hun kan passe. Hun henter. Hun har foregået mod hans vej mod. Og? Og så tilbage i springen. Kom. Så, nej. Det gjorde han også i mørke form. Der blev 15 dage inden. Det er første gang, vi gør det. Jeg har aldrig set det. Det var ellers sådan en trin, det blev ude i et program der.
vi behøver ikke at kigge på uret, vi kører bare efter det. Nu har han taget det lige siden konkurrencen sidst, ja. Mand. Ja. Det gjorde han ikke i dag. Nej. Men det var fandme en flot nyde. Tak. Nej, men det var rigtig. Det hedder jeg banner, men der gør jeg lige i dag. Rigtig, rigtig fint. Det var så flot. Men er det Tina, der er nervøs? Ja. Det er Tina, der er nervøs. Ja. Altså, som jeg siger, det er så fedt at have en hund på banen, hvor man kan se den tyske. Og det samme, han er også usikker på dig i din fremadkendelse. Ja, men det var fordi, jeg kom til at stå akavet og skulle kigge sådan han derovre på dommeren. Det var meget akavet. Når du starter ud, skal du ikke kigge på dommeren. Hvis han har givet dig lov til at lave din fremadkendelse, så går du ud og laver nogen og klor på dommeren. Jamen, jeg skal jo klor, hvornår jeg skal dække af. Men jeg laver fokus på den. Nå, jamen, det er normalt bare, at jeg gør sådan der svinger, så går på dommeren. Dommeren i cirkonklubben, de siger det. Okay. Jeg siger bare, værsgo, eller nu, eller ja. De plejer at gå hen og sige, og jeg siger til, når du skal dække. Okay. Og så siger, så står du bare der og venter på, de siger, de siger nu, eller værsgo, og så råber du siden. Ja, du var dygtig. Ja, du var dygtig, Basse. Det er faktisk det, der er smidt. Ja, Darko, du er super god. Frivillig fod, den går med dejlig opmærksomhed, den går meget, meget korrekt, hvor den skal. Dog har vi en ekstra kommando, da der bliver skudt, der reagerer hunden. Du kender den jo også, det er selvfølgelig også derfor, du giver kommandoen. Og så har vi en lille smule utiltænkt halsgivning på et tidspunkt. Det gør det jo, som går en god sideundergang. Hvad er skoven her? Den skal være mere opmærksom på hundefør. Okay. Det er noget, I skal til at være opmærksom på. Jeg holder øvelsen i potenten, men den skal sætte og blive ved med at kigge. Yes. Det samme har du lidt i din afdækning. Han skal ikke ligge og kigge alle, men han skal holde øje med dig. Jeg er ellers en flot, flot øvelse. Han kommer hurtigt ind. Han sætter korrekt foran. Han går korrekt ham på plads. Øvelsen er potentlig. Står under gang. Der går han 1-2. Det er det, man kan tillade at sige. Nu står han. Man kan måske undvære det ene, men det er nu ligegyldigt, at jeg holder hunden i en potentlig. Rapportering, der sætter han skæv foran. Og der er let tyk. Ja. Det gør det ud som går i SG. Flugtspring, der er streg frem. Ja. Der er blevet tyk, og så sætter han skæv om på plads. Ja. Det er ud som at holde det gode. Klatterspring. Hvad for net? Han nåede ikke toppen. Nej, han gjorde ellers et forsøg. Det gør jo, og det gør han heller ikke den anden vej, der falder han åndet. Øvelsen er mangelfuld. Fremadsendelse, der skal han lidt væsentligt mere igennem. Det skal han. Det ser vi jo så også. Men du vælger at blive stående, det er fornuftigt, for han fortsætter derudad. Og han går flot ned, men det gør det øvelsen går i god. Aflægning og aflænding, den er til fortændelig. I dag er der til 77 og til strækt. Tak. Det er derfor, den går.
Det ligner sådan en pisse fyr, du ved. Ja. Så blev det jo da. Det er nemlig rigtigt. Ja. Løb! Åh, hvor er han sød. Han går helt ned i knæ. Åh, hvor er det godt. Hvor er det godt, at han hjælper ham. Og man føler sig med den, der er på banen. Ja, altså, man ved lige præcis, hvordan de har det. Skal du tage en skide? Yeah.
Jeg tog mig selv ind, fordi jeg gør det bare hver gang. Det bliver sådan, Amen.